Jeg hedder Bjarne Hastrup. Jeg er direktør i Ældresagen. Jeg er medstifter både af Ældresagen og af Folkebevægelsen for Demensvenlig Danmark. Vi har været engageret i Demenssagen i så mange år. Og det vi gør lige nu, det er at gøre vores lokalafdelinger demensvenlige. Det betyder, at de lever op til nogle krav for, hvordan man kan inkludere demente personer og deres familier i deres lokale arbejde. Der er demenscaféer, og der er frivillige, for eksempel frivillige aflastere til pårørende til demente, som er en utrolig stor og vigtig og betydningsfuld opgave. Vi forsøger at inddrage det i vores ældrepolitik, og så arbejder vi selvfølgelig også for en ny demenshandleplan, der skal tage højde for, at antallet af demente mennesker i Danmark må forventes at stige meget voldsomt inden for de næste 10 år, helt op til 135.000 mennesker. Og det vil sige, at det bliver et kæmpe stort sygdomsområde, der kommer til at præge mange dele af den danske velfærdssektor, og det skal vi være forberedt på. Gennem vores engagement i Folkebevægelsen, der håber vi på at få et meget bredt samarbejde med alle de foreninger og aktører, der arbejder på området. Fordi sammen står vi meget, meget stærkere. Vi kan udveksle erfaringer, vi kan udveksle viden, ikke mindst, og så kan vi i fællesskab udvikle de ting, der skal til for, at demente mennesker de kan få en bedre tilværelse i Danmark. Så har vi fået udarbejdet et symbol. Og når I ser det, så tag kontakt. Tal tydeligt og vær tålmodig.